Nogen påstod, at Auschwitz ikke eksisterer. Les chambres à gaz étaient un détail de l'histoire de la guerre mondiale. Ce qui est une évidence. I don't agree, and I don't think it can really be shown that there is an attempt to physically exterminate the Jews of Europe. Skulle man have de der stjerne sydpå frakker, hvis man gik ud. Juif, det betyder jøde på fransk. Jeg kan huske, at jeg sluttede mit første foredrag, men jeg håber, vi aldrig har set sådan noget mere. Men desværre. Marie-kvarteret i hjertet af Paris, kendt for sine mange store palæer, som aristokratiet byggede tilbage i 1500- og 1600-tallet. Kvarteret er et af de områder i verden, der har den største koncentration af huse fra den tid. Siden midten af 1800-tallet har netop Marais været det ældste kvarter i Paris. I 1911 flyttede det jødiske ægtepar Edouard Martin og Yvonne Lévy ind i en anden sals lejlighed i hjertet af netop dette kvarter i Rue Elsevier nummer 11 bis. To år efter fik de sønnen Luciane, og i 1924 kom Arlette til verden. Jeg tilhører en gammel fransk jødisk familie. Mine forfædre har været i Frankrig i flere århundreder. Jeg fandt forleden dag papir på en, som var født i Frankrig i 1774. Min far var soldat under 1. verdenskrig. Vi var meget patriotisk hjemme og ikke særlig religiøs, må jeg indrømme. Så vi var som alle de andre franskmænd. Det var ikke gjort forskel dengang, om man var katolikker, protestanter eller jøder. Arlette fik kælenavnet Nani, og hun levede et ubekymret barneliv og holdt blandt andet meget af at lege i det store parkområde, Place de Vosges, tæt på hendes hjem. Men i juni 1940, da nazi invaderede Frankrig, så begyndte vi at tænke på, at det blev måske en forskel engang. Vi vidste godt, hvordan det var i Nazi-Tyskland. I begyndelsen skete det ikke noget. Jeg gik i skole, min far havde arbejde. Selvom Adolf Hitler den 1. september 1939 indledte den anden verdenskrig ved at invadere Polen, følte Arlette og hendes forældre ingen frygt. Invasionen af Polen var muligvis en trussel mod Frankrig, men som 54-årig fransk født jøde, der havde kæmpet for fædrelandet under den første verdenskrig, følte Arlettes far sig helt uden for fare. Invasionen af Polen skulle dog vise sig at være starten på en omfattende krig og et af historiens største folkedrab, Holocaust, udryddelsen af 6 millioner jøder. Når Arlette og hendes familie alligevel måtte flygte fra Paris under krigen, og når Arlette endte i nazisternes berygtede udryddelseslejr Auschwitz, handlede det meget enkelt om, at hun var jøde, og jøderne kunne ikke være en del af Hitlers store plan om at skabe et arisk storrige, det tredje rige. Sieg! Sieg!
klapjagten på jøderne, der havde stået på i flere år i Tyskland, begyndte også at brede sig i Frankrig. Ikke mindst i 1940'ernes Paris, hvor Arlette og hendes familie forsøgte at leve en så normal hverdag som muligt. Men det var svært. Intet var som før. Den første tanke for mig om mulig forandring, det var i slutningen af 1940. Jeg gik i gymnasiet, og min lærer i fransk litteratur var jøde, og hun skulle holde op, for jøderne måtte ikke være lærer mere. De måtte ikke være læge, advokat, en hel masse, som var forbudt. Hun kom i modstandbevægelse og blev af den grund hurtigt arresteret og halshugget i Køln. Og det er mændet plejede for hende på min gamle skole. Men så lige fortsat nogenlunde normalt, indtil slutningen af 1941, hvor det blev en razzia i Paris, hvor vi boede, og specielt mod mænd og gamle fransk familie. Min far blev heldigvis ikke arresteret, men vi blev klar over, at Paris måske ikke var det bedste at være. Arlettes far var flygtet fra Paris til den sydlige del af Frankrig, den del af landet, som Hitler ikke havde besat. Da Tyskland invaderede Frankrig, overgav landet sig efter bare 6 ugers kamp, og derefter accepterede den franske regering et krav om, at landet skulle deles i 2 zoner, hvor 2/3 af landet således blev besat af Tyskland. Den sydøstlige del af Frankrig forblev under fransk styre og fik regeringssæde i byen Vichy. Alt imens krigen udviklede sig, blev jagten på jøderne i Europa intensiveret. Samtidig var nazisterne godt i gang med at sætte udryddelsen af jøderne i system. Da Tyskland i 1941 angriber Sovjetunionen, så starter man med det samme massemordet. Ikke massemord, som vi meget tit tænker på med lejre og gaskamre, men det, som vi kunne kalde massemord ved skydning. Man myrder altså, man gænder jøderne ud af de små byer, de bor i, lader dem grave deres egen grave og myrder dem der, hvor de bor. I 1942 har man så det berygtede møde i Berlins udkant ved Wannsee, kaldet Wannsee-konferencen, hvor embedsmænd sidder og drøfter, og det er meget hyggeligt at læse referatet fra mødet, fordi det kunne lige så godt være, at man drøftede planlægningen af jernbanenettet eller andre ting. Man sidder altså embedsmænd og drøfter her, hvordan får vi ført alle jøder i Europa til Østeuropa, underforstået, hvor vi nemmere kan slå dem ihjel. Det sidder man fuldstændig, man laver en liste over mange jøder, der er. Med denne plan starter så det, vi kalder Holocaust, det industrialiserede massemord på Europas jøder. I 1942 går man i gang med at bygge gaskamre forbundet med krematorier. Man kalder det i alle officielle papirer, kalder man det krematorier, men meningen er altså, at i de samme bygninger skal jøderne indrettes ved gasning. Det inkluderer ikke så mange mænd. Det er nemmere, hvor ubehageligt det end lyder, så det er jo nemmere end at stå og skyde folk. Det var helt klart, at det havde givet problemer for nogen, især det med at stå og skyde kvinder og børn. Nu industrialiserer man massemordet i Auschwitz-Birkenau ved at henrette jøderne ved gasning.
januar 42 begynder godsvognene at rulle til Auschwitz, Birkenau, med fanger, der kommer der med det ene formål at blive slået ihjel. I Paris havde Arlette og hendes mor ikke nogen anelse om, at de risikerede at ende deres dage i disse nybyggede gaskamre. De frygtede blot at blive arresteret og ført til en lejr et sted i Tyskland, hvor de skulle arbejde hårdt. Arlettes to kusiner og flere andre jøder fra kvarteret var allerede blevet afhentet og var ikke vendt tilbage. Ingen kendte deres skæbne. Da Arlettes studentereksamen var i hus på en af de første dage i juni 1942, forberedte hun og hendes mor sig på at forlade Paris. Ting i deres lejlighed, som de holdt særlig meget af, blev pakket ned og båret op på 6. sal i en lejlighed, som blev brugt til opmagasinering for opgangens beboere. Derefter gik Arlette og hendes mor i gang med at pakke deres tøj sammen i en stor brun kuffert. Familiens sølvtøj blev lagt i en skotøjsæske. De lukkede og låste døren til lejligheden og begav sig afsted i tog sydpå til den frie del af Frankrig. De medbragte meget lidt bagage. Deres rejse skulle ikke se ud som flugt. De skulle ligne turister på udflugt. Der over den grænser, man kaldte demarkationlinjer, det var ikke som de grænser i dag, hvor man bare kører videre. Man skulle have en afsvars fra tyskerne, som vi selvfølgelig ikke måtte få. Og de folk, som boede tæt ved grænsen, de har nogle særlige tilladelser. De kunne gå over grænser, de kunne cykle over grænser. Nogle gjorde det for at hjælpe folk, andre gjorde det for at tjene penge. Jeg ved ikke, hvornår min mor fik fat i sådan noget, men så, en skønne dag, så skulle vi afsted. Det var ikke helt enkelt for Arlette og hendes mor at krydse grænsen. Grænsen var nemlig en flod, det var Loirefloden. Og broen over floden kunne de ikke gå over på grund af kontrol. Så den eneste måde at krydse floden på, var at gå ud i vandet og lade som om, at de var badende turister. Så de mennesker tog vores bagage, og vi skulle have badedragt på, min mor og jeg, og så gå over til den anden side, for det var ikke mere end sådan vand. Vi kunne ikke engang svømme. Jeg synes, det var meget sjovt. Jeg er ikke sikkert på, min mor må også lade så meget. Men på den anden side, så mødte vi de mennesker, som hjalp os, som har vores bagage, og min far, som har fået besked, at vi kom. Rejsen i sikkerhed mod et nyt midlertidigt hjem førte den lille familie til landsbyen De Tolle i bjergene i udkanten af byen Clermont-Ferrand. Og deres nye hjem blev et lille pensionat. Pensionatet bar navnet Bon Accueil, der betyder velkommen. Her boede der både jøder og kommunister og fanger, der var flygtet fra forskellige arbejdslejre. Og det var der en ganske særlig grund til. Værten boede på pensionat. Og han sagde altid til os, I må ikke komme på min værelse. Det er sådan råd. Men i virkeligheden havde han en radiosender til London. Han var medlem af modstandbevægelsen. Og en gang imellem fik han at vide, nu kommer tyskerne i landsby, og så flygtede vi alle sammen i de gårde rundt omkring. Værten på pensionatet i De Tolle hed George Frotfond. Han var gift med Marie, og de havde to sønner, Michel og Fernand. Fernand Frotfond var 3 år yngre end Arlette, men han husker dengang under krigen, hvor Arlette fra 1942 til 1943 boede på pensionatet sammen med sine forældre. On se voyait une fois par semaine durant nous puisque c'était le jeudi où on n'avait pas de classe, hein? Donc c'était donc on se voyait en fait que un après-midi par semaine, hein? Mange steder i De Tolle minder om dengang,
hvor Arlette havde sin gang i landsbyen under 2. verdenskrig. Landsbyen husede dengang et stort tuberkulosesanatorium. En del af bygningen er der stadig og minder om dengang under krigen, hvor netop de tuberkulosesyge blev brugt til at skræmme nazisterne væk med, når de kom til området i deres jagt på blandt andet jøder og kommunister. Et chez mes parents, il faut reconnaître que en dehors de ces personnes qui se cachaient, il y avait quand même les malades. Et lorsqu'il y avait des visites des Allemands qui venaient, ma mère leur disait toujours, bon, ben, qu'est-ce qu'il y a comme ils disent, ce sont les tuberculeux. Alors, il est évident qu'à l'époque, la tuberculose, c'était une maladie, bon, peu de gens s'en sortaient, bien entendu. Et alors, ils en avaient peur. Bygningerne efter det gamle pensionat står stadig i byen, og navnet Bonacuel kan stadig læses på facaden. Pensionatet havde 31 værelser, 15 på første sal, hvor Arlette og hendes forældre boede. Ah oui, c'est vrai, le 8. Le 8, c'était au-dessus de la cuisine. Et là, c'était le 9, le 10, le 11, le 12. Fernand Fanfan husker ikke, hvor Arlette boede, men han husker historien om et særligt billede, taget i haven en sommerdag, hvor Arlette og formentlig hendes mor sidder sammen med hele familien Frotfon. La photo que je lui ai donnée là, a été prise dans l'angle là-bas de ce bâtiment. Et ce bâtiment, à l'époque, c'était, il y avait 4 chambres là. Jeg synes, det var meget morsomt at bo i en lille landsby, i stedet for at bo midt i Paris. Jeg begyndte at læse engelsk på universitetet i Clermont-Ferrand, og så på pensionat var vi ikke så mange, så det var meget hyggeligt, og vi håbede bare, det kunne blive vel. Arlette og hendes forældre følte sig nogenlunde tryg i den lille landsby de 12, og Arlette tog hver dag bussen ind til Clermont-Ferrand, ind til universitetet, hvor hun læste engelsk. Situationen var nogenlunde normal, men krigen satte alligevel sit præg på hverdagen. Af god grund kunne vi ikke have nogen studierejser til London og til England under krigen. Så blev der arrangeret nogle indestur i Bjerne med ældre studerende, hvor man kun måtte tale engelsk. Men uroen og frygten for fremtiden rumsterede på universitetet, og med god grund. Få uger efter, at Arlette var startet på universitetet, blev hele Frankrig besat af tyske tropper, og Vichy-republikken ophørte. Før krigen var det bare en provinsuniversitet. Men de har fået mange nye studerende og professorer. For hvis I ser på kort, hele Østfrankrig med Alsace var ikke bare besat som Danmark og Frankrig. Det var virkelig indlemmet i det tyske rige. Det var Tyskland. Og for ikke at blive et tysk universitet, så var mange studerende og professorer flyttet fra Strasbourg til Clermont-Ferrand. Så var vi rigtig, rigtig mange. Og specielt om torsdag, jeg ved ikke hvorfor, men det var en dag, hvor det var mange studerende. Studerende og undervisere forlod det store universitet i Strasbourg, fordi de ville undgå tysk militærtjeneste. Efterfølgende involverede mange sig aktivt i modstandsbevægelsen på universitetet i Clermont-Ferrand, ganske enkelt fordi de måtte træffe et alvorligt valg, da Tyskland annekterede Alsace og dermed gjorde deres universitet tysk. Så il rentrait en Alsace, qui venait d'être annexée et qui était redevenue une nouvelle fois une province allemande. Et dans ce cas, ils allaient être enrôlés dans la Wehrmacht et combattre. Soit ils restaient en Auvergne. Et dans ce cas, eh bien, ils devenaient en quelque sorte tout de suite des réfractaires, c'est-à-dire des gens qui risquaient d'être arrêtés, qui risquaient d'être poursuivis et dont les familles pouvaient subir des représailles. Et c'est ce choix que l'immense majorité d'entre eux a fait, aussi bien chez les personnels que les professeurs ou les étudiants. Et on peut dire que la première réaction de résistance pour les Alsaciens, c'est une résistance de patriotisme. Ils ont choisi d'être français et non pas allemands,
comme on l'avait imposé à leurs ancêtres. Netop derfor havde nazisterne stort fokus på universitetet, som de så som arnestedet for modstandskampen i området. Da hele Frankrig blev besat, rykkede besættelsesstyrken ind i Clermont-Ferrand og etablerede sig blandt andet på byens militærbase. Der blev desuden oprettet en særlig politistyrke, SIPO, der skulle forfølge modstandsfolk, kommunister og jøder. Nazisterne var bevidste om, at universitetet husede netop disse mennesker. De skulle bare findes og arresteres. Det krævede dog bare en indsigt, som de ikke havde på det tidspunkt, lige indtil de blev opmærksom på en af de studerende. Det var en ung mand, særdeles aktiv i modstandsbevægelsen, som endte med at få en afgørende rolle i den største razzia i Clermont-Ferrand, torsdag den 25. november 1943. Georges Mathieu var en ung studerende på 23 år, der havde afbrudt en militæruddannelse på en af de fineste militærskoler i Frankrig. I stedet læste han historie på universitetet. I foråret 1943 havde han involveret sig i modstandskampen, og ikke mindst i de særlige modstandsgrupper, de såkaldte marquis. De holdt sig skjult i bjergene omkring Clermont-Ferrand. Grupperne bestod i særlig grad af de unge mennesker, der var flygtet fra Alsace, og som altså i tyskernes øjne var deserteret fra tysk militærtjeneste. Georges Mathieu havde fået en særlig rolle i modstandsbevægelsen. Han fungerede som sekretær for den øverste ansvarlige for modstandsgrupperne. Det var Georges Mathieu, der forsynede de unge mennesker med penge og falske identitetskort, som han i øvrigt selv lavede. Et il a une bonne connaissance de la présence des maquis, et il connaît les fausses identités de beaucoup de gens de la résistance. Il connaît la présence de résistants parmi des professeurs de l'université. Et il semble, il navigue là-dedans avec beaucoup d'aisance et sans être soupçonné. I kraft af sin store og for tyskerne meget værdifulde viden om forholdene på universitetet, kommer han til at stå i spidsen for den omfattende razzia på hele universitetet den 25. november 1943. Om formiddagen blev hele universitetet omringet af ca. 200 tyske soldater. Aktionen var nøje tilrettelagt, så alle elever og undervisere var i klasselokalerne, da man slog til. Voilà, vi 25. november, je me trouvais à la faculté de droit, à un cours de droit administratif qui était professé par le professeur Delpech. La salle était pleine et nous nous préparions à enregistrer son cours comme nous le faisions d'habitude. Et quelques secondes après, nous avons entendu dans l'escalier, parce que nous étions au premier étage, des bruits de bottes et puis la porte s'est ouverte. La porte s'est ouverte brutalement, bien entendu. Et nous avons vu arriver des soldats allemands. Des soldats ont surgi en armes, braquant leurs armes sur nous. Nous nous sommes levés, les bras en l'air. Puis est arrivé un membre de la Gestapo qui a interpellé le professeur. Vous parlez allemand? Non. Puis il l'a emmené et nous sommes restés toujours les bras en l'air. Puis au bout de, je ne peux pas dire combien de temps, les soldats nous ont dit « Raus, raus !» Donc on nous a fait descendre du premier étage, monter dans des camions et faire le trajet rapide jusqu'à la faculté des lettres. Et là, nous avons retrouvé des étudiants des sciences, de lettres, et puis nous avons attendu. Netop her havde Arlette og hendes klassekammerater oplevet det samme fra deres pladser i klasseværelset. Med nogle store vinduer ud til gården og haven, og vi så pludselig nogle tyske soldater med maskingevær.
så kom soldaten styrtende i klasseværelset og råbte snæl og raus. Og en professor, som ikke kom hurtigt nok, blev skudt. Men vi skulle skynde os ud i gård og have, og det blev flere og flere, og det var koldt for november i midt i Frankrig, der er fastlandklima. Så vi stod og frøs, og selvfølgelig var også nervøs. I løbet af dagen blev over tusinde undervisere og studerende på skift ført ud i universitetets gård, alt imens deres papirer blev undersøgt. Et nous avons commencé une longue journée, debout ou assis par terre, sans boire ni manger, bien entendu, et avec beaucoup de stress, pas pour nous personnellement, les étudiants auvergnats, mais nous avions déjà entrepris, nous avions déjà tellement de liens avec les étudiants strasbourgeois, que ça nous touchait beaucoup de voir dans quel traquenard ils avaient été attirés. Efterfølgende skulle det afgøres, om de skulle tilbageholdes, eller om de kunne sendes hjem som frie. Dette foregik i universitetets store hall. Så efterhånden, så skal vi komme forbi to mennesker. Den ene var en ung dame fra Gestapo, som vi kaldte Panter, for hun har en frakker som pelsfrakker, som ligner en panter. Den anden var en ung franskmand, studerende fra en fransk officerfamilie. Han havde været i modstandsbevægelser og var blevet arresteret og havde fået valg af tyskerne. Enten skulle han blive skudt, eller skulle han arbejde for tyskerne. Et puis les exigences se précisent, on lui dit qu'on va arrêter sa fiancée et que s'il ne contribue pas à collaborer à la répression contre la résistance à Clermont-Ferrand et à Auvergne, eh bien sa fiancée partira quelque part dans l'Est, sur le front de l'Est, soit dans un camp, soit dans un lieu encore pire peut-être. Ça peut lui faire mal, mais un mal de se faire à arbeiter pour tyskerne. Regardez, rigtig grundig for Hanna. Mange, mange døde på samme tid. Et il va le montrer publiquement le jour de la rafle. Parce que le jour de la rafle, il est le chef d'orchestre de la rafle. Il est dans le grand escalier de l'université et de là, accompagné d'Ursula Brandt, la secrétaire du CIPO, et de là, il fait le tri, lui-même, à gauche, à droite. À gauche, ce qu'il veut arrêter, c'est-à-dire les étudiants strasbourgeois juifs, plus ceux qu'il soupçonne ou qu'il connaît les liens avec la résistance, à droite, les autres. Mais Anne Kunzitin, dite identité de corte à Fals, il y avait des cordes pour Yassel l'avenue. Et c'est ainsi qu'il va, effectivement, comme cela a été raconté plusieurs fois, qu'il va décider de la vie ou de la mort du destin de chacun d'entre eux. Alors, il va continuer une carrière de collaborateur actif, mais qui va aller de pire en pire. Il va devenir l'ange noir de la résistance, contre la résistance à Auvergne. Da det blev eftermiddag den 25. november 1943, var 110 studerende blevet arresteret. De 92 af dem var jøder, som skulle deporteres. Blandt andre Arlette. Så efterhånden bliver de delt i forskellige grupper. Min gruppe kom i en tysk lastbil, og så blev vi kørt væk. Ikke til fængsel, på fængslerne, de var propfyldt, men til en kaserne i nærheden. Og der ventede vi igen, og vi blev ved hele dagen. Det kom flere og flere, og det var stadig koldt, og vi fik stadig hverken mad eller noget at drikke. Og så sidst på dagen, så blev vi taget ind. Vi blev registreret med tyske grundighed af tyske myndigheder.
Og vi fik en matras og et tæppe, som vi dreng sendt på den ene side, pigerne i den anden sovesal, og vi, vores første nat, som fanger skulle begynde. På det tidspunkt fik vi en meget venlig modtagelse af en tysk soldat. Han havde godt nok tysk uniform på, men han var i virkelighed en fransk mand fra Strasbourg. Og da Strasbourg var betragtet som Tyskland, så skulle de unge mennesker være soldat, og hvis de flygtede, så blev hele deres familie arresteret. Så den soldat gjorde alt det, han kunne for at hjælpe os. Det var en lille café overfor fængsel, hvor vores forældre kunne komme. De kunne skrive til os, og vi kunne svare med det samme. De kunne sende os pakker. Det var meget svært at få mad i Frankrig i 43, så alle forældre og venner sendte alt det, de kunne for at hjælpe os. Arlets forældre boede stadig i pensionatet i Dyrtol, og takket være caféen og udvekslingen af brevene, kunne de følge med i, hvad der skete for Arlet i hendes fangenskab på militærbasen. Jeudi, 8h30. Trois semaines, il y a une libération hier. Nous sommes encore 23 et 50 garçons. Vraiment rien de neuf depuis hier. Impossible maintenant de s'apercevoir. Nous nous promenons, matin et soir, pour respirer l'air pur et faire un peu de gym. Car nous nous encroutons. Hier soir, nous avons, par une camarade licenciée, un cours de littérature grecque, fort intéressant. Et elle continue tous les deux jours. Tous les deux jours aussi, leçon d'allemand. Mange femmes vont représenter dans store salle. Så for at få tid til at gå, holde vi nogle foredrag. Jeg kan huske en foredrag om gammel Grækenland. Vi holdt også undervisning. Jeg har fik tysk to gange om ugen. Men vi vidste godt, at det ikke kunne blive ved. En aften blev Arlette og de andre piger bedt om at samle deres tæpper sammen. Efterfølgende blev de stuet sammen uden for kasernen. De blev sat op på ladet af nogle lastbiler og kørt til banegården i Clermont-Ferrand. Her skulle de videre med nattoget til Paris. Vi er kommet til Paris meget tidlig om morgenen, og det var ikke rart for mig at se min egen by i nogle tyske lastbiler. Jeg ville altid se for mig, nogle viseverden, som kører og ruller nogle container ud. Folk, som gik på arbejde. Alt det, som repræsenterer det normale liv, som ikke kunne tage del i. Vi blev kørt til en lille leje lige ved Paris. Hvis I finder Paris, så kan I se Drancy, tæt ved Paris, som var udelukkende for jøderne. Man så ikke nogen tysker. De holdt sig tilbage, og administrationen, det var fanger selv, som tog sig af det. Drancy-lejren blev kaldt dødens venteværelse. Det var en opsamlingslejr for transport af jøder til udryddelseslejrene. Omkring 75.000 jøder, mænd, kvinder og børn, blev deporteret fra Frankrig. De fleste blev sendt afsted fra Drancy i tætpakkede kreaturvogne. Størstedelen blev sendt til Auschwitz, hvor over halvdelen endte deres liv i gaskammerne. Men den virkelighed kendte Arlette og de andre fanger fra Clermont-Ferrand ikke, da de forsøgte at beholde sig til en ny hverdag i Drancy. Arbejde, det var kun at gå rent i vores egen stue og skrælle kartofler og grøntsager til vores egen forbrug. Ikke særlig spændende selvfølgelig, men der som mange steder, også i dag, er det godt at kende nogen, som kender noget. Og der mødte jeg nogle af mine forældres venner,
som har været der længe, og som har fået en stilling i administrationen. Og på grund af dem, så kunne en af mine veninder og jeg arbejde i børns spisesal. For det var noget af tyskerne mærkelig side. De børn, som senere skulle direkte i Gaskavn, de havde bedre behandling, så længe de var i Frankrig. Og for os to piger, det var også mere morsomt arbejde med børn, i stedet for at skrælle kartofler hele dag. Men det havde også en anden fordel. Vi spiste bedre end resten af lejen. Så vi tog nogle kilo på, men vi tænkte, det gør ikke noget. Vi ved ikke, hvad det kommer bagefter. Selvom Arlette opholdt sig i lejren i Drancy, kunne hun skrive breve til sine forældre. Det var takket være deres venner i administrationen. Arlettes mor har gemt alle de breve, som Arlette har skrevet under sit fangenskab, og læser man dem, afspejler de en ung pige, der virkelig forsøger at holde modet op på sig selv og på de andre, på trods af uvidsheden. Je travaille au réfectoire, c'est-à-dire je fais les quatre repas des petits d'ici et je prépare les suppléments. Fais des courses, enfin quelque chose de courant et très intéressant, car ces gosses, c'est si chou. Je suis en pleine forme physique et morale et pleine d'espoir pour la suite. Je suis très entourée par mes camarades et aussi nos amis qui font tout ce qu'il est possible pour me faire plaisir. Ayant beaucoup de cran, mes chéris, toutes nos misères finiront bien et pensez à la joie du retour, bientôt. Relevez les coins, comme je le fais en vous faisant de loin un grand, grand câlin. Je vous embrasse très tendrement, comme je vous aime. Votre nanny à vous. Og det, som kom bagefter, og virkelig holde op med at være nogenlunde behagelig, det var midt i januar 1944, hvor vi blev kørt til nogle kreaturvogne. Og der blev vi proppet ind, så mange det kunne være. Vi kunne ikke tælle dem. Jeg prøvede at læse nogle bøger efter krigen. Man kunne være mellem 60 og op til 100. Og både onkler og gamle og syge og børn, som græd. Så vi havde vores kuffert, nogle store kuffert med. De skulle også tage plads. Og det var en tønde til vand og en tønde til toilet. Så blev døren låst, og vi kørte først på i tre dage og tre nætter. Tænke jer, hvordan luften var, og hvordan stemningen var. Det var ikke særlig behageligt. Man kunne ikke røre sig, så mange vi var. Så hvis vi begynder at stå op, så bredte de andre sig uvilkårligt. Og det var næste, at jeg får plads bagefter. Men så, efter cirka tre dage, stansede vi, og de åbnede dørene, og vi syntes, det var vidunderligt at kunne få lidt frisk luft. Om aftenen den 23. januar 1944 ankom det togsæt fra Drancy, som Arlette var med på. Det var transport nummer 66. Ombord var 1155 jødiske mænd, kvinder og børn. Så vi skulle ud af vores vogn, og i en fart med råb og skrig på tysk og på polsk, for det var mange polakker, som har været der længe. Der herskede kaos. Et planlagt kaos med biske hunde og stærke projektører. Det var som regel planlagt, at transporterne af nye fanger skulle ankomme i mørke. Fangerne skulle sættes i en choktilstand, så de var nemmere at sortere. Vi holdt vores kuffert i hånd. Nej, de skulle i en bunke. Vi syntes, det var en mærkelig idé, for det blev svært at få vores ting igen. Ikke noget problem for vores kuffert, vores andre ting, skulle vi aldrig se igen. Som ny fange i Auschwitz blev man frataget alle sine ejendele. Fangernes personlige ejendele blev sorteret og opmagasineret i særlige lagerbygninger i et område kaldet Canada i Birkenau. Vi skulle så i række fem og fem foran de tyske soldater.
Og man lykte blev vi sendt her af de tyske officerer. Hvis man var ung, det vil sige mellem 18 og måske 25, og så rask ud, så skulle vi spassere de halvanden kilometer til lejren. Hvis man var ældre, eller hvis det var en familie, eller hvis det var børn, så skulle de op i nogle vogn, hvis vi gerne ville, så blev de ikke træt at spassere til lejren. Det viste sig hurtigt for os, at gå ud fra tysk side, var der ikke noget af. Alle de mennesker skulle direkte til gaskammer. I Auschwitz-Birkenau blev ca. 900.000 fanger henrettet. De fleste blev slået ihjel i gaskammerne. Det var fortrinsvis de personer, der ikke kunne bruges som arbejdskraft, der blev gasset. Børnene og de ældre. Fra huller i loftet blev der kastet cyklon B-gas ned i rummet, og efter cirka en halv time var alle døde. Inden ligene blev brændt i krematorieovnene, blev ringe og guldtænder fjernet fra de døde kroppe. Desuden blev kvindernes hår klippet af. De specialbyggede ovne i krematorierne havde kapacitet til at brænde knap 4.500 mennesker om dagen. Men nu er vi andre de heldige, kan man sige. Vi skulle så passere de halvanden kilometer til Birkenau, det vil sige Auschwitz 2. Oven på porten er det en skilt, hvor det stod arbejdsmagtfri. Arbejde fik vi nok af, men fri ikke noget af. Af de godt 1100 jødiske mænd, kvinder og børn, som Arlette var ankommet sammen med fra Drancy, var kun 236 mænd og 55 kvinder blevet registreret. Knap 900 var blevet kørt direkte til lejrens gaskammer. Så da vi kom der, var det stadigvæk nat, og administrationsbygningen var ikke åben, så vi skulle vente udenfor, til de kom. Og mens vi ventede, så kom nogle franske piger, fanger, som havde hørt, det var kommet to fra Frankrig, og ville høre det sidste nye fra krig. Og jeg var så naiv, jeg spurgte, om de kendte nogen af min familie, som var kommet nogen tid før. Og jeg ville altid høre en af en griner og sige, de er sikkert død, vi er her for at dø. Og da det blev lyst, så kunne vi også se langs med den store gade, var det bunker af nogle døde kvinder. Så da de åbner administrationen, så skal det foregå tre forskellige handlinger. Det var, at vi fik tatueret et nummer, som jeg stadigvæk har, 74.853, som man skulle genkende, hvis det var råbt op på tysk, men værre også på polsk, for det var så mange polakker, som efterhånden havde fået nogle arbejde som kapo, man kaldte chef for andre fang. Nummer to var, at vi skulle komme forbi en damfrisørinde. Først blev vi klippet kort, og bagefter så barberet med en barbermaskine. De sagde, det var af hygieniske grunde. Det var også af psykiske grund, for uden vores hår
kunne vi ikke genkende hinanden og var mærket af det. Og det tredje, som skulle ske, var, at vi skulle tage tøj af for at få brusebad. Vi prøvede at lægge det pænt sammen. Nej, det skulle vi ikke, for vi skulle alligevel ikke bruge vores egen tøj igen. Og det hele foregik stadigvæk med råb og skrig på tysk og polsk og lusing, hvis vi ikke forstod, hvad det drejede sig om. Så fik vi brusebad med vand, koldt vand og uden håndklæder og sæbe. Og bagefter fik vi et bunket tøj, men som bestemt ikke kom fra Coco Chanel eller Christian Dior. Det var virkelig vagabondetøj. Jeg fik mit første sko med høje hæle, som det er smart i dag, men som ikke er det bedste, man kan få, når det er 30 grader frost og sne. Og det passer ikke i størrelse. Så bliver vi klar over, at det bliver sikkert en hård omgang. Så blev vi ført til vores nye bolig. Man kaldte det blok. Det var et langt etplanshus. Nogen var af træ, andre var af sten. Og der, man kaldte det blok. Og når man kom ind, så var det et lille værelse til chefen for blokken. Man kaldte det blokova. Det var enten polsk eller tjekkisk måske. Og den blokova havde nogle badebetingelser, og for at beholde sin fordel, så var det også meget hård på os. Og hun havde slået os ihjel, så gjorde det ikke spor. Hun havde badet mad, badet tøj, badet varme, og hun skulle ikke arbejde. Og så da vi kom ind i blokken, var det delt i nogle stuber, og sådan så i stuber ud. Det var så blokken med tre etagesenge, og i hver skulle det være 6-7 stykker, det kommer an på, hvordan det var på i landet på det tidspunkt. Det var et tæppe, en matras først, og et tæppe ovenpå. Og man skulle holde fast i tæppe, for når man var så mange, og det var koldt, så trak alle på tæppe. Så natten, det var meget vanskeligt at få nogle varme og at kunne falde i søvn. Meget tidlig om morgenen, vi blev vækket af afstegen, og så skulle vi alle sammen stå op og stå udenfor til appellen. Ved appellen skulle alle fangerne i lejren tælles, og det foregik typisk kl. 4 om morgenen. Om vinteren skulle de tusindvis af fanger i lejren således stå i op til et par timer uden at røre sig i kulde og mørke. Det var en voldsom kraftanstrengelse for de underernærede og afkræftede fanger, og var blot én fange blevet talt forkert, så skulle hele optællingen begynde forfra. Efter appel skulle dagens arbejde begynde. Og dagens arbejde for os, de nye begynder, de nye ankom, det var det, de kaldte Außerkommando. Vi skulle spacere ud af lejren under den port, og så begynde fuldstændig unødigt arbejde. Jeg kan huske et par stykker, vi skulle skubbe sne den ene vej, og den anden vej bagefter. Vi skulle fylde en lille kasse og fylde det med den sne og mudde, og passere lidt 100 meter, tømme det, og så begynde igen. Og det var vagt og tysk soldater, og hvis vi prøvede at lade være at fylde det for meget,
så kom de grinende og fik fyldt med ind. Det var hårdt fysisk arbejde fra tidlig morgen til solnedgang. Den eneste pause var et måltid, bestående af en tynd, lunken suppe. Suppen, det var sådan en tynd, lunken suppe. For at få den suppe, skulle vi have en emaljeret skål i Italien, jeg kan huske, min var rød, og en ske. Og hvis vi ikke havde suppen, ikke hvis jeg havde skål, så ville vi ikke nogen suppe. Og vi blev ved, indtil det blev mørkt, hvor vi skulle så tilbage til lejrene under porten og igen stå til appel. På det tidspunkt fik vi vores aftensmad. Det var et stykke rugbrød. Jeg var i det efter krigen. Måske 200-250 gram rugbrød. Og et par gange om ugen var det et lille stykke margarine eller en skefuld marmelade på. Og det er det eneste, vi fik hele døgn. Suppe midt på dagen, og så brød om aftenen. For vi fik ikke noget om morgenen. På det tidspunkt fik vi også noget at drikke. De kaldte det te. Det har ikke noget med te at gøre, men det er i hvert fald noget, vi kunne drikke. For det var forbudt at drikke vand. Myndighederne var bange for tyfus, og det var vi selvfølgelig også. Så på det tidspunkt havde vi måske fri, hvis Blokova ikke fik et andet mærkelig idé. Vi skulle måske gå rent i blokken og lidt andet. Men hvis vi endelig havde fri, så skulle det foregå forskellige ting på vores egen skyld. Og det første, det var at gå på toilet. Og sådan så toilet ud i Auschwitz. De var altid snavset, og den kapo, som havde vagt, slog os ned. Vi var tvunget og satte os ned. Noget vi var bange for, det var at blive syg. Vi kunne ikke gardere os mod sygdom. Vi arbejdede i kulde. I lejren var der et hospital, men fangerne skulle ikke regne med hjælp, hvis de blev syge. Selvom der var dygtige læger, var der ingen medicin at behandle de syge personer med. Desuden var hospitalet så trangt, at fanger måske lå to og to i sengen, og dermed kunne smitte hinanden. Og noget værre, hvis det var plads nok, så sendte nazisterne alle til gaskammeret. Så det var et spørgsmål om at være heldig og ikke blive syg. Men det, vi var mest bange for, det var det, de kaldte udvælgelse. Hvis det passede myndigheder, så skulle vi komme nøgen forbi nogle tyske læge. Og hvis man var for tynd på grund af dårlig ernæring, så blev vi sendt direkte til gaskammeret. De tømte hospitalet på den måde. Den gennemsnitlige levetid for fangerne i Auschwitz-Birkenau var 3 måneder. Kombinationen af meget lidt mad og væske og hårdt fysisk arbejde, primitive leveforhold og dårlig hygiejne var elementerne i hele SS-strategien, nemlig udryddelse gennem arbejde. De fanger, der havde hårdt fysisk arbejde udendørs, særligt om vinteren, levede ofte kun i få uger. Derfor har Alet aldrig lagt skjul på, at det er et mirakel, at hun overlevede fangenskabet i Auschwitz. En af mine to kammerater fra universitet var fra Strasbourg, talte flydende tysk, og det var en stor og kraftig pige. Og af de to grunde blev hun valgt for at skubbe nogle store suppetønder fra køkken til en fabrik. Og på den fabrik mødte hun en fransk mand, som fik hende på fabrikken. Og et par dage efter blev mit nummer og min venindes nummer kaldt. Vi skulle også begynde på fabrikken. Arlette ved i dag, at hendes overlevelse skyldes den franske ingeniør Jacques Stromsa,
som var ansat på en af de våbenfabrikker, som lå tæt på Auschwitz-Birkenau-lejren. Via kammeraten, der havde fået arbejde med at bringe suppe fra fabrikkens køkken til de forskellige arbejdshold, fik han numrene på Arlette og hendes veninde fra universitetet i Clermont-Ferrand. Det havde den store fordel, at det var tag overhovedet. Og i køb var den tyske sekretær væk, den dag vi begyndte. Og det var en fra Belgien, så vi skal også gøre, sige jer 14 år. Godt nok var vi lidt ældre, men vi var allerede meget tynde. Uden hår, så kunne vi godt ligge nogle stoler. Og fordelen var, at vi sad til en lang bord, vi sad nede, altid arbejde om dagen, ikke om natten. Og arbejde, det var meget nemt. Det var nogle små spoler med huller rundt omkring, og vi skulle bare have nogle nåle i de huller. Ikke nogen krævende. Og den tyske soldat, en dame, som var der, var Alexa Lisle. Så det var bare heldig for os. Om efteråret 1944 blev vi flyttet fra Birkenau, Auschwitz II, til Auschwitz I. Det var bedre bygning, bedre hygiejne. Men vi skulle aldrig glemme, at det var udryddelseslejr. Og for at minde os om det, skulle vi en gang imellem samles og overvære, at nogen skulle henrettes. For det meste så skulle de hænges, og fordi de har prøvet at flygte. Det værste vi oplevede, det var Malas-historien. Malar var en fanger fra Belgien af polsk oprindelse. Og fordi hun talte polsk og tysk, har hun fået arbejde i administration. Og han prøvede at hjælpe folk så meget hun kunne, særligt med bedre arbejde eller mediciner. Og en skøn dag fik vi at vide, at Malar er flygtet. Og vi tænkte, hvis en kan fortælle om verden, hvordan det er i Auschwitz, og en kan klare sig at flygte, så er det Malar. Men desværre blev hun genkendt uden for lejen, ført tilbage til lejen, og den aften skulle lejen samles, og vi skulle overvære, at Malar skulle hænges. Men det lykkedes hende at gøre sig fri, at gøre lejechef i Lusing, og så tage nogle skarp fra sit hår. Hun prøvede at åbne sin pulsår. Men hun blev stanset, for så blid død skulle hun ikke få. Og hun blev ført væk, og vi fik at vide hurtigt efter, at hun blev sendt direkte til krematorium. Sådan var det i Auschwitz. Og vi var alle sammen meget rørt, for Mala var kendt af så mange, og hun har hjulpet så mange. Men efterhånd begyndte vi at høre kanoner. Russerne nærmede sig. Og hvad med os? Hvad har tyskerne forberedt for os? Og det, de har forberedt, det vi kaldte efter krigen dødsens march. Der var kaos og opbrud i Auschwitz i januar 1945. Hitlers krigsmaskine var alvorligt trængt. Russiske styrker var på vej fra Polen og de baltiske lande, og nazisterne var i gang med at slette sporene efter et af historiens største massedrab. Gaskammer og krematorier blev sprængt i stumper og stykker. Bjerge af dokumenter blev brændt. Det var dokumenter med bestillinger på Cyklon B-gas og kul til krematorierne. Og kørselstilladelser til lastbiler, der skulle fragte fanger fra rampen til gaskammerne. Canada i Birkenau med sine store depoter af beslaglagte ejendele blev sat i brand. Lig blev gravet op fra massegravene og brændt. Ligeledes begyndte man at tømme udryddelses- og koncentrationslejre for fanger.
Alle de fanger, der overhovedet kunne stå oprejst, blev tvunget ud på rædselsvækkende dødsmarcher mod andre koncentrationslejre i det centrale Tyskland. Vi skulle gå ud af lejren med vores tynde tøj og dårlige sko. Det var ikke den med høje hæle, men de andre var ikke spor bedre. Og så bare gå og gå, uden at få mad. Og hvis man ikke kunne gå mere, så blev man skudt. Jeg ved ikke, hvor længe vi gik, og hvor mange dage vi gik. Vi stansede en gang imellem, men kom ikke i nogen bygning. Det var med stor sandsynlighed den 18. januar 1945, at Arlette forlod Auschwitz sammen med Denise og tusindvis af andre fanger. Omkring 15.000 fanger omkom under dødsmarcherne, men Arlette og hendes veninde holdt stand. Efter 3 dage udelukkende med sne som mad, nåede de byen Wodislaw, 60 km vest fra Auschwitz. De var afkræftede, og de frøs i de tynde fangedragter. På byens godsbaneterræn afventede de, at der blev plads til dem i de åbne kreaturvogne, som skulle fragte dem videre. Efter 600 km og 3 døgns kørsel nåede de koncentrationslejren Ravensbrück i nærheden af Berlin. Vi kom ind i en lejr ved Ravensbrück, som var en pigelejr, men propfyldt, så de har ikke plads til at tage imod os. Så vi blev ved til at spise sne, og som vi har gjort hele vejen, og så at bo udenfor. Ravensbrück var en berygtet koncentrationslejr for kvinder, hvor kun 40.000 af i alt 130.000 kvindelige fanger overlevede. Efterhånden så blev vi fordelt i forskellige lejre. Jeg kom heldigvis med mine veninder i en lille by i Nordtyskland, som hed Malchow eller Malchow. Det var en lille lejr, som ikke var en arbejdslejr. Men når man ikke har arbejde, så skal man have endnu mindre at spise. Så for at få tid til at gå, fortalte vi om opskrift, hvis vi kom tilbage en gang. Vi lavede nogle menu. Hvis vi kunne huske nogle historier eller nogle digter, så fortalte vi hinanden bare for at tid til at gå. Næsten hver dag kom der nye fanger til lejren i Malchow. Blandt andet kom der 2 belgiske piger, som Arlette og Denise havde lært at kende i Auschwitz. Men mange nye fanger betød også, at nogen måtte rejse videre. I april 45 blev en af mine veninder fra begyndelse fra universitet sendt til en egen lejr. Det var meget trist at sige farvel, men hun har det godt. Hun er tilbage i Paris. Og jeg snakker og besøger hende regelmæssigt. Denise blev flyttet til fangelejren Bergen-Belsen, og Arlette blev tilbage med uvisheden, men også med bevidstheden om, at krigen nærmede sig sin afslutning. Til gengæld fik vi vores første pakke fra Røde Kors. Det var første gang i slutningen af april 45, at vi fik et kontakt med Røde Kors. Røde Kors havde ikke adgang til koncentrationslejr. Men det var pakker, som ikke var ment til os. De var ment til krigsfanger, som havde bedre betingelser, end vi havde. Og det var, kan jeg huske, kød i konserver og sardin i olie. Ikke noget dietmad. Men vi spiste og spiste. Og vidste ikke, at det kunne blive farligt at spise så meget på en gang efter så lang tid. Vi blev syg, men vi spiste igen bagefter. Indtil det kom nogle russiske læge, som gav os dietmad. I slutningen af april 1945 kunne Arlette høre dybe drøn og kanoner i det fjerne. Russerne var på vej, tænkte hun. De tyske fangevogtere i lejren var synligt nervøse. Pludselig fik fangerne besked på at forlade lejren. Arlette og alle andre skulle gå mod vest,
nøjagtigt som på den første dødsmars 3 måneder tidligere. Nu var det blevet forår, kulden var ikke længere et problem, selvom fangerne skulle sove under åben himmel. Desuden var tyskernes kontrol ikke så streng som i januar. Efter 2 dages march kom Arlette og en gruppe fanger samt nogle af de tyske soldater til en forladt gård. Her lagde de sig til at sove, og dagen efter var soldaterne forsvundet. Så på gård var det kun os 2 pige, fransk og belgisk pige, og køer. Og vi drømte at få nogle mand af frisk mælk. Men vi var alle sammen pige fra Storby, og vi turde simpelthen ikke at nærme os de køer. Så vi skulle vente, og de køer blev ikke malken. Vi fik meget fra russerne, kan jeg huske. Men ellers tog de sig ikke af os. Så efter nogle dage, hvor vi har slappet lidt af, så tænkte vi, ikke nogen ved, at vi er der. Så må vi hellere begynde at gå og se, hvad det foregår i den store verden. Og så efter nogle timer kom vi gennem en lille landsby, hvor det var et fransk flag udenfor et hus. Og så lidt genert og glad, så bankede vi på og spurgte, om det var nogle franskmænd. Jo, det var en officer fangelejr, som var fri, og de var på vejen til Frankrig, og selvfølgelig ville de hjælpe os og tage os med. Efter en uges ophold på gården i uvished, men i godt selskab, kunne Arlette og pigerne, som hun var sammen med, begynde at mærke friheden. Sammen med de franske officerer startede de en flere uger lang køretur på tværs af det krigshærgede Tyskland. Og efter mere end 800 km kørsel nåede de den 22. maj 1945 byen Lille i nærheden af grænsen mellem Frankrig og Belgien. Og der var det læge, det første vi fik, det var nogle lægeundersøgelser. Vi fik nyt tøj, vi fik en smule penge, og så en billet, et 2 billet, hvor vi ville hen. Og for mig var det selvfølgelig Paris. Da vi ankom til Gare du Nord i Paris, så var det Røde Kors, som kørte os til et stort center. Og den første person, jeg så fra ryggen, det var en af mine skolekammerater, som var der som frivillig for at hjælpe. Og jeg var lidt bange for at tale med hende, for jeg ville måske høre noget om mine forældre, som jeg slet ikke har hørt noget om i halvandet år. Men da hun vendte sig og så mig, sagde hun, at dine forældre, de har kommet tilbage. Paris har allerede været befri i 8 måneder. Hun sagde, jeg ringer til dem. Hun kunne ikke ringe til dem selv, for vores telefon var blevet afbrudt under krigen. Men hun ringede til en veninde, 2 etager højere, som tog telefonen med til om morgenen. Og det var i maj måned, en meget fin forårsmorgen, med vinduet åbent. Og så råbte hun til hendes forældre, at Arlette er kommet hjem. Men inden mine forældre kunne reagere, så kom den dame og ringede på døren og fortalte mine forældre, at de kunne hente mig på den centrum. Og da vi kom til mit barndomshjem, var jeg den første, man kendte i familie og vennekreds, som kom tilbage, så ville alle hjælpe mig, så meget de kunne. Og hjælpe mig, det var at give mig noget at spise. Jeg var meget sulten, og Paris var utrolig fattig i maj 45. Det var meget svært at få mad, så alle gjorde alt det, de kunne for at give mig alt det, jeg kunne spise. Og jeg spiste hele dag. Jeg spiste også 2 gange om natten. Jeg stillede en tallerken ved siden af sengen til 2 gange. Og da jeg vågnede første gang, så tænkte jeg, hvis jeg spiste det hele nu, kan jeg nok sove resten af natten. Så spiste jeg det hele, men så vågnede jeg senere, og skulle jeg stå op og hente mere mad i køkkenet. Så resultatet kan I tænke jer,
30 kilos. Il y avait rien derrière comme Tibet. Enfin, il y a un fier kilo. Non, non, non. Il y a l'Allemagne, au Kriegsfang, à la concentration de l'Allemagne, dans un lait, sans tout, c'est un problème. Mais de tout, mais fler monde, il y a tapé 25 kilos. Og jeg drømte kun om noget efter mig, det er at begynde at læse på universitet igen, og det gjorde jeg også. Jeg kan også sige, at min familie er det nogen af fætter og kusiner, som bliver arresteret, nogen som slap, og mine forældre var det ikke sket noget med, de var flyttet til en anden by, og det det var ikke sket noget med dem. Og jeg havde en ældre bror, som var i modstandsbevægelsen, og han var i Alperne, og deres gruppe fik jeg at vide, nu kom tyskerne og arresterede gruppen. Så flygtede de i Pyrenæerne, og derfra til Spanien. Spanien var godt nok neutral, men det var en tysk venlig diktator. Og hvis man sagde, man var franskmand, så blev man sendt tilbage til Frankrig og arresteret. Så de sagde altid, at de var fra Canada. Og de blev sendt til Algier, så dengang var Frankrig og byttede med en båd med appelsiner, og jeg har fortalt. Det er det, jeg kunne fortælle, men ellers tak for jeres opmærksomhed. Det med kammerater, det var utrolig vigtigt psykisk. For måske med vilje, måske ved tilfælde, var vi blandet alle sammen i de blokke. Og vi kunne ikke tale sammen. Vi havde ikke nogen fælles sprog. Og det var meget jalousi, særligt mod de vestlige fanger, som kom senere i lejen. Vi kan så ikke forholde os til 6 millioner myrdede jøder. Det tal er så ufatteligt stort. Vi kan heller ikke forholde os, tror jeg, til 1,3 millioner deporterede til Auschwitz, men vi kan forholde os til en enkelt person. For at forstå, hvad det er for mennesker, der kommer til Auschwitz, så har det for rigtig mange gymnasier haft fantastisk stor betydning af Arlit, som en af de få, der bor i Danmark, der har været i Auschwitz, har påtaget sig den meget, meget hårde opgave at drage ud og fortælle eleverne det. Der er jo skrevet hele biblioteker fulde om Auschwitz, og vi kan læse lige så mange bøger, som vi nu kan overkomme. Prøver at sætte os ind via dem, sætte os ind i de skæbner, som gik til grunde, og også dem, som overlevede Auschwitz. Og der tror jeg altså, at det allervigtigste er, at for at forstå noget af det, som Auschwitz var, så er den stemme, som Arlit giver til de 1,3 millioner deporterede, er umådeligt vigtig. Jeg kan huske, da hun var her på Helsingør Gymnasium, at nogle elever talte om, at aldrig havde der været så stille under en fælles time, fordi hendes historie er så gribende, og der pludselig bliver sat ansigt på disse ofre. Og det er egentlig først, tror jeg, det er i hvert fald min erfaring, at det er faktisk først i mødet med de overlevende, og når vi hører deres historier, når vi kan se dem i øjnene og høre dem fortælle, at vi begynder at nærme os en form for forståelse af, hvad det var for et helvede.
Our responsibility is immense. It's the one to share the awareness avec les nouvelles générations. And it's a huge responsibility. And when the last survivor will have disappeared, leaving us with this responsibility, we will have to say, we are the witnesses of the witnesses. Madame Arlette Lévy-Andersen, nous vous faisons officier dans l'ordre de la Légion d'honneur.